Hej og velkommen til Friendly Mobile Sites. Mit navn er Kim Jørgensen og er gründer af dette firma. Som du nok kan høre, er jeg dansk, men har boet her i Stavanger i nu 12 år og driver dette firma herifra. Jeg skal nu starte en præsentation, som vil forklare lidt om, hvad dette er. Men før jeg går så langt, så synes jeg da lige, jeg skulle vise denne her lille nipse ting. Det er min iPhone, som jeg har fået gjort noget mikmak med, og er klar at vise den frem på skærmen her, hvilket jeg synes er vældig greit. I hvert fald for denne her præsentation, som jeg nu skal til at vise dig. Men du ser jo, at jeg kan have fuld fleksibilitet med dette her. Så det passer fint, når jeg nu skal vise dig, hvad dette her går ud på om et lille øjeblik. Men lad os gå i gang. Skal vi se. Morgan Stanleys analyser, baseret på dagens mobilbrug på net, vil blive mye større end stationære og laptopper til sammen i år 2015, kanskje før. Altså Morgan Stanley er et amerikansk analysefirma. Undersøgelserne er jo selvsagt gjort i startene, og det er kanskje lidt fejl at sige, at vi kan bruge det samme her, men vi har næsten samme lignende tendenser her i Skandinavien, som de har der borte, hvad angår mobilbrug. Det kommer før eller siden, og er godt i gang her også. Det er egentlig ikke så mye fejl der. Mange mobile webbrugere er kun mobile webbrugere og kommer sjældent eller aldrig til at bruge en stationær eller laptop-PC. Så flere og flere folk skaffer sig en smarttelefon, og en stor del har kun smarttelefon og mener, at dette er godt nok. Altså den gruppe, den udgør ca. 35% på verdensplan, og det bare øger. Grunden til dette på verdensplan er, at folk har lidt trangere økonomi rundt omkring, og derfor kun har smarttelefonen frem for laptop og PC og så videre. For en telefon må man liksom have uanset, så at man så køber en smartmobil, som du både kan ringe og surfe med, er jo så en kæmpe fordel for folk, der ikke har så god råd, for at sige det sådan. Når det gælder handleaktiviteter, søgning efter produkter og priser osv., viser undersøgelser, at 61-81% ønsker at gøre dette på en netside frem for en app. Altså mobile websøgere er i handlemodus, og de er i handlemodus, når de søger på mobile netsider. Så hvis netsiden den er bra at søge på, så er der stor chance for, at de vil handle på den, frem for en apps. Altså det de ønsker af en apps, det er at finde disse, og specielt finde spil, som de kan spille. Det er det flesteparten forbinder med en app. De kan selvsagt lages til og bruges til en del andre ting også. Men det du sikkert har hørt om, det er nok til spil hovedsageligt. Altså med det som jeg repræsenterer, det er jo det som jeg kalder for venlige mobile websider. De er både raske at laste op i netlæser, de er billige at bygge, og du slipper at få webside, altså må hen og godkende websiden af Apple, før det hele taget bliver godkendt, så du kan vise det frem. Der er også en masse ting som markedsføring, at du har fået denne her app. Den skal du hen og lancere, og folk skal vide om det, og nej, det er en mye større proces, end det jeg holder på med. Og min løsning, den er nu fuldt ud lige så god. Søg på net med smarttelefoner har øget enormt de sidste årene, og man ser, at det er specielle brancher, der søges i. Altså 1 af 7 gange bliver det gjort med en mobiltelefon.
Og du ser, der er noget skilte her. Det viser, at markedet er enormt og bare vil vokse og vokse. Internt Google Data har en skilte her, hvor du kan gå ind og læse mere om det. 1 af 3 mobilsøg sker i lokale byer og lignende. Altså det vil sige, at 1 af 3 mobilsøgere akkurat i dette øjeblik sætter søger i Stavanger, i Sandnes, Drammen, Oslo, ja, alle små byer nu og lignende pladser. Og det er faktisk et studie, som er gjort. Se skilten her, The Mobile Movement Study. Det er Google, som har haft en gruppe med mange tusind folk, som har gået igennem en undersøgelse, hvor de har skulle svare på en række spørgsmål angående mobilbrug. Der er en link der, du kan klikke og komme dig ind og så læse skikkelig om dette her. Jeg går bare sådan i toppen af det og forklarer lidt. Okay, gruppen. Den mest besøgte webside gjort fra en smarttelefon. Altså det var tilfældig søgning på Google. Altså bare nogen, der lægte sig på en måde. De likte jo bare søge på forskellige ting på Google. 77%. Sociale netværk 65%, altså det er Facebook, Twitter og alle disse sociale netværk. Almindelige websider, og det er jo lokalt det vi snakker om her, altså det kunne være i Stavanger for eksempel, eller en eller anden plads sådan i en by. Og der søger 46% på vanlige websider inden for restaurantbranche og alt sådan hele vejen. Og ser søgningen fra mobiltelefoner ganske kraftig. Og det gør folk åbenbart. Websider er også vældig vigtige, da disse søg jo bliver gjort lokalt, så det er klart, at folk søger faktisk på websider. Det er jo det. Type information. Denne gruppe søgte nyheder 57% i lokalmiljøet. I lokalmiljøet så var der mat og restaurantinfo 51%, underholdning 49%, shopping 47%, 13. plads businessinfo, produkter og service 24%. Altså det vil sige, at hvis man har en restaurant i en by, så er der faktisk 51%, som søger efter denne restaurant på net med en mobil. Det er jo lidt interessant. Hvorfor søger folk med mobiludstyr? Vil have information, mens de er på farten, siger 72%. Har ikke andet udstyr end en smarttelefon, siger 65%. Har behov for at søge på ting så hurtigt som muligt, siger 47%. 1 af 3 indikerer, at disse trænger info med det samme. De er villige til at betale, og mest af alt, de føler sig i en nødsituation. Så de er med, bare websiden er let at finde frem info på. Altså det med andre ord siger, at ja, de er klar til at købe, bare du leverer skikkelig til mig, så er det ingen problem.